En kajaktur i min version er meditation, inspiration og rekreation. Jeg kan ikke forestille mig nogen situation, hvor man føler sig mere fri, end når man sidder i den der lille glasfiberkajak ude på havet, og bare har den der pagaj og er sin egen motor, og kan søge nye oplevelser og ro i nye retninger. Kajakken minder nok på en eller anden måde også lidt om mine timer ved staffeliet, for det er sgu meget sådan solistpræget, må jeg nok indrømme. Jeg er sikker på, at når jeg sidder ved staffeliet, så ligger kajaklivet et eller andet sted i baghovedet. På samme måde som når jeg er ude i kajakken, så ligger malerlivet nok også et eller andet sted i baghovedet. Selvom jeg faktisk prøver på at rense hovedet, når jeg er ude på havet. Den der naivistiske stil, som jeg arbejder indenfor, det er et barnligt udtryk. Men det er der jo slet ikke noget nedsættende i. Fordi den tilgang til det, som børn har, den måde, de ligesom griber det an på og bare kaster sig ud i det, vi ville jo alle sammen ønske, at vi kunne gøre det på samme måde. Og være lige så sikre på, at det vi gør, det er rigtigt. Lige for tiden, der er jeg i gang med billeder og historier, som handler om mine forældres liv fra de blev født, og så til jeg blev født. Jeg tror, alle familier, de har sgu sådan ligesom en bog, som det bliver læst op af en gang imellem, eller rettere sagt fortalt af. I hvert fald er der nogle historier fra mine forældres liv, som jeg har hørt rigtig mange gange. Og den, jeg sidder med lige nu her, det er historien om, at da min bror, som er 10 år ældre end jeg er, da han var lille, der fortalte min far cowboy- og indianerhistorier for ham hver aften, når han skulle sove. Men sådan rent terapeutisk, så er det at male rigtig godt. Der får jeg bearbejdet mange ting omkring min barndom og mine forældre. Og jeg vil faktisk påstå, at jeg har fået en anden forståelse af mine forældre og det liv, de har været igennem. Det har jeg faktisk. Fordi jeg håber måske på, at det også kan give mig en lidt bedre forståelse af, hvorfor jeg sidder her nu og sidder og maler nogle billeder og har en familie og sådan de ting, der er i mit liv, ikke også? Det er jo ikke mig selv, der har banet vejen for det. Selvfølgelig har jeg gjort en indsats, men man skal sgu lige huske at takke sine forfædre for, at de jo har gjort det muligt. Der er jo nok nogen, der vil synes, det virker lidt irrationelt at male et billede på 4,70 meter gange 1,55 med en, jeg tror faktisk, det er helt nede i størrelse 8 her, og det vil så sige 8 mm pensel. Men jeg ved sgu ikke. Jeg kan godt lide det. Jeg elsker altså at sidde med den her pensel. Det billede her er jo ikke et stort billede, som jeg bare havde lyst til at male, så jeg håber på, at der er nogen, der kunne tænke sig at hænge op. Det skal hænge et bestemt sted. Et sted, som har en historie, som har nogle funktioner, som har nogle brugere, nogle mennesker, der kommer. Og jeg vil gerne sådan ligesom målrette det til det sted der. Jeg håber på at kunne lave et billede, som ligesom bliver en del af rummet. Mere end det er noget tilfældigt, der bare er blevet købt ind, og så er det hængt op.
Nå, det bliver spændende at se, hvordan det ser ud derinde. Det er jo billedet, der er jo lavet til det sted her. Så det fungerede hjemme i atelieret, men det her, det skal leve resten af sit liv. Så det får vi se. Hej. Hej. Nå, men det er dejligt at se det. Det er, altså der vi hentede det ude ved dig i morges, der kunne man ikke sådan, man var sådan for tæt på de der store plader, og man kunne ikke sådan lige få helheden i det, men efter det er kommet op, og man kan komme lidt på afstand og sådan noget, så synes jeg, det virker rigtig, rigtig godt. Sådan en kajaktur, den kan også godt markere en overgang mellem to opgaver, for eksempel. Det kan samtidig være nogle svære tidspunkter, de der, hvor man har gjort noget færdigt, og så skal til at starte forfra. Der kan man godt føle sig lidt rusten, eller have svært ved at komme i gang. Der er en kajaktur fantastisk. Altså det er ligesom at få ny strøm på batteriet. Pagajen tegner cirkler omkring mig. Et uendeligt antal i åndedrættets rolige rytme. Harmonien gror af bevægelsernes flod og ebbe. Styrke og balance. Yin og yang. Og hjernens sniksnak forstummer. Her mellem havet og himlen slipper jeg alt, undtagen pagajen. I nogle minutters stilhed bevæger jeg mig tankeløst gennem et rum, der er indre og universelt. Tai Chi. Meditation i bevægelse.